Ladies and gentlemen, mit navn er Didi Money, og jeg er tidligere influencer og YouTuber. Jeg står her i dag, fordi jeg skal preach lidt for jer. Jeg er preacheren i mit crew og blandt mine medmennesker. Det vil sige, når folk har brug for at tale lidt om livet og om svære følelser etc., så kommer de til mig. Og det tror jeg, de gør, fordi at jeg selv ret åben og ærlig omkring mine følelser. Og det her med at tale med nogen, som man kan relatere til, er sådan ret alfa og omega, når man skal tale om noget, der er så sårbart. Men hvad er en preach så? Direkte oversat betyder en preach jo en prædike. I min virkelighed, der betyder en preach en sandfærdig udtalelse. En preach er noget, der skal være relaterbar. Og så er det ligesom noget, der skal motivere en til at blive en bedre version, end man i forvejen allerede er. I forhold til de emner, som mine preaches handler om, så handler de alle sammen om følelser. Og det har jeg valgt, fordi det er noget, der er utrolig svært at snakke om. Altså, der er et behov for at tale noget mere om følelser. Og det er lidt sjovt, fordi det er et af de områder, hvor vi mennesker bedst kan relatere til hinanden igennem. Men det er også et af de områder, som er et af de sværeste overhovedet. Men i dags preach er en af de sørgelige slagsen. Det skal handle om sorg. Hvorfor har jeg valgt at tale om noget så svært som sorg? Jamen det har jeg, fordi det er noget, der er rigtig svært. Altså det er en følelse, som man næsten ikke taler om, fordi den gør sig ondt. Det skærer nærmest i hjertet, når man skal tale om sorg, og man kan nærmest ikke være i følelsen i mere end 10 sekunder ad gangen, før man har brug for at komme væk og ud af følelsen. Jeg mødte en kvinde, som nu er en stor del af mit liv, tilbage i 2020, som gik igennem en af hendes sværeste perioder i hendes liv. Hendes far var syg af kræft, og det endte faktisk med, at hun mistede sin far. Vi kendte ikke hinanden særlig godt, men jeg rakte ud til hende, og det gjorde jeg allerede under sygdomsforløbet. Og sagde til hende, at jeg var her, hvis hun havde brug for at snakke. Og det gjorde jeg, fordi at jeg har selv oplevet sorg, og jeg husker, hvor stort mit behov var for at snakke med en, som faktisk kunne relatere til mine følelser og mine tanker omkring min sorg. Det fik mig til at indse, at der er et behov for, at der bliver snakket noget mere om sorg, fordi at man har et kæmpe behov for at have nogen i ens liv, man kan relatere til, når man ligesom går igennem en sorgproces. Som jeg plejer, så vil jeg give et eksempel på, at jeg selv har oplevet sorg. Jeg mistede min mamma for snart til november, mistede jeg hende for 5 år siden. Ja, det er super svært at snakke om, som du nok kan se. Jeg mistede hende for 5 år siden, og det var ultimativt det værste, jeg nogensinde havde oplevet i mit liv. Da det skete, der gik jeg direkte tilbage til min hverdag, lød som om ingenting var sket, gik på arbejde. Folk omkring mig stillede meget spørgsmålstegn til den måde, jeg ligesom håndterede det hele på. Men det endte jo selvfølgelig også med, at alting faldt sammen for mig, og jeg endte med at ligge i min seng og bare ligge og ikke kunne rejse mig. Det næste, der så sker, er, at jeg begynder til kriseterapi og eventually lærer at leve med min sorg. Men sorgen, den stopper jo ikke. Det bliver bare, jeg ved ikke, om man skal sige nemmere, men man kan bedre deale med sin sorg, jo længere tid der ligesom går. Og jeg vil sige, at altså selv den dag i dag kan jeg have rigtig svært ved det, og jeg kan bryde fuldstændig sammen, hvis jeg sanser noget, der minder om min mamma. Men min person og mit liv ændrede sig fuldstændig, da jeg mistede hende. Og heldigvis ændrede det sig til det bedre. Jeg blev en meget bedre version af mig selv, fordi at alting bliver sat i perspektiv, og jeg tog nogle meget bedre valg for mig selv i mit liv, which is a good thing. Men den dag i dag, der vil jeg sige, at jeg sådan har formået at vende noget af den her sorg til styrke. Og ligesom leve igennem, at alle de ting, jeg gør, gør jeg for min mamma. Hvordan dealede jeg så med min sorg? Og hvordan var min proces? Jeg vil lige starte med at sige, at sorg er en total individuel følelse. Og det kan godt være, at der er flere af jer, der sidder derude og tænker, der overhovedet ikke kan relatere til de ting, jeg siger nu. Jeg vil sige, at kriseterapien reddede mig 100%. Hun havde ligesom indsigt og forståelse for mine følelser og mine tanker på en anden måde end mine medmennesker. Og hun formåede at vejlede mig igennem hele processen på en måde, som føltes rigtig for mig. Og jeg husker, en af de ting, som var rigtig rart ved hende, var, at hun var udefrakommende. Altså, hun havde ingen relation til mig overhovedet. Det gjorde bare, at det var meget nemmere for mig at åbne op
meget nemmere for mig at åbne op. At jeg bedre kunne åbne op, fordi at jeg ikke havde nogen personlig relation til. Det, som var det gode ved min terapi, var, at jeg var tvunget, når jeg kom over til hende, så var jeg ligesom tvunget til at deale med min sorg. Jeg var tvunget til at tænke på min mamma. Jeg var tvunget til ikke at lade som om, at de her ting ikke var sket, og sådan skubbe alle mine ting fra mig. Men i stedet være i følelsen og bearbejde de følelser, jeg nu havde omkring at have mistet min mor. Jeg husker en af de værste ting, og det er faktisk ikke stadig en af de værste ting for mig, det der med, både mine egne mennesker, men også det, sådan mennesker udefra, sådan, som når jeg ligesom fortalte, okay, du ved, at jeg har mistet min mamma, at folk var sådan, ej, jeg forstår det godt. Nej, det gør du ikke. Du har faktisk overhovedet ikke anelse om, hvordan jeg har det, hvad jeg tænker, hvordan jeg lever mit liv, hvor svært det er for mig at stoppe om morgenen, hvor svært det er at føle, at der er grund til at leve videre, hvor svært det er at forstå den vrede, man har inde i sig selv, fordi at det ikke er fair. Altså, min mor var 49, da jeg mistede hende, så hun var jo rigtig ung. Så jeg var rigtig vred på omverdenen og på Gud og på alt muligt, og synes på ingen måde, at det var fair. Og det der med, at andre mennesker, som ikke havde oplevet at miste en forælder, eller miste generelt, gå igennem en sorgproces på den måde, lige pludselig kunne få sige til mig sådan, jamen jeg forstår dig godt, det kunne jeg blive stjernesupræt over. Puha, det skulle lidt sværere, end jeg troede det her. Okay. Jeg endte faktisk med at tage total afstand for alle mine mennesker og blive fjendtlig, fordi jeg følte, at de ikke kunne relatere. Og det var også en af de grunde til, at jeg selv rakte ud til hende kvinde, jeg talte om, da jeg gav mit eksempel. Fordi jeg husker, sådan, hvor meget jeg havde brug for at tale med nogen, som faktisk kunne forstå mig. Ret sent i min sorgproces, der mødte jeg flere mennesker, som havde været igennem det samme. Havde mistet en meget, meget tæt på. Og det gjorde ligesom, at jeg pludselig havde mange flere mennesker at relatere til. Og det fik mig til at åbne op, altså åbne mere op, vil jeg sige. Åbne mere op for min historie og den proces, jeg ligesom gik igennem. Fordi at jeg lige pludselig indså, hvor vigtigt det var at have mennesker, som kunne relatere til ens følelser og tanker. Og hvor meget det egentlig hjælper en i processen. Specielt fordi man ikke føler sig så alene. Man har jo ligesom lige mistet. Så den der følelse af, at man er alene, den er bare... Men det er svært. Altså, det er svært at deale med sorg. Fordi hver gang man ligesom følelsesmæssigt er i det, så relever du bare alle de der ting igen. Selv nu snart 5 år senere, kan jeg ende med at sige, altså du ved, hvis vi taler om min mamma, eller det kan være familie, eller hvis et eller andet, som minder min mamma, så kan jeg ende med at sige, prøv at jeg kan ikke tale mere om det. Bare at skulle lave den her preach er utrolig svært, og sådan, at jeg glemmer alt, hvad jeg skal sige, og jeg prøver, og det gør jeg, fordi jeg prøver at holde mig selv ude, altså væk fra de der følelser, fordi de bare, altså, det er hjerteskærende. Men det, som var banebrydende i min proces, i min sorgproces, det var at forstå, at jeg skulle acceptere. Altså sådan, jeg kunne være vred, jeg kunne være ked af det, jeg kunne være sur, jeg kunne være alt muligt. Men jeg var nødt til at acceptere the fact, at hun var her ikke mere, og hun kommer ikke tilbage, og hun... Det tog lang tid. Det tager lang tid. Det her med ikke at hun aldrig kommer til at kramme mig mere, når jeg har brug for det, eller siger til mig, at hun elsker mig, at det hele nok skal gå, når livet bliver svært, eller se mig bare generelt gå igennem livet, det er rigtig svært at acceptere, men det er muligt. Jo bedre man bliver til at acceptere, jo nemmere er det at være i sorgen. Første skridt for mig var at stoppe med at flygte fra sorgen. Man er eventually nødt til at deale med sin sorg og ens følelser og ens tanker, også selvom at det er noget, man ikke rigtig kan være i længere tid ad gang. Jeg kan huske, at jeg drak alkohol hele tiden. Jeg festede hjertedødt, som om det var min sidste dag på jorden, every day almost. Jeg blev en dårligere og dårligere version af mig selv. Jeg skubbede alle mennesker omkring mig væk,
Og jeg behandlede generelt bare ikke folk omkring mig særlig godt. Det var faktisk så slemt, at det endte med, at jeg knækkede sammen under en bytur. Og lå og græd snot i min venindes arme i flere timer efterfølgende. Og den dag indså jeg ligesom, at du ved, jeg er nødt til at gøre noget. Det her kan jeg ikke blive ved med, fordi det ødelægger mig bare. Det knækker mig. Andet skridt i min soveproces var ligesom at give mig selv lov til at være ked af det. Forstået som, altså give mig selv lov til at være heartbroken. Af en eller anden grund, så havde jeg en tanke og en følelse af, at sådan, jeg skulle være stærk, og jeg skulle bare fortsætte min hverdag, som jeg kendte den. Det var på ingen måde sundt for mig. Og det endte jo også med, at jeg til sidst knækkede sammen og blev sygemeldt for alle mine jobs, måtte tage en lang, lang pause, hvor jeg literally lå i sengen hver dag. Jeg gik ikke i bad, jeg spiste ikke, jeg sov hele dagen. Jeg kan huske, at hver gang jeg vågnede, så fik jeg sådan en, du ved, jeg vågnede op, og så var jeg sådan, var det en drøm, eller det reality? Og så gik det op for mig, det reality, og så tvang jeg mig selv til at falde i søvn igen, fordi det var bare ikke, den følelse var bare ikke til at være i. Tredje skridt for mig var terapien. Som jeg nævnte før, var det altså i min kriseterapi, at jeg lærte at acceptere. Og det tog lang tid, altså det er en lang, lang proces. Jeg gik i terapi i 2 år, 2 gange om ugen. Så det var på ingen måde noget, der skete overnight. Og ligesom alt andet, så har man gode dage, og man har dårlige dage, og det er okay. At tage en dag ad gangen er altså key, når man sørger eller går igennem en sorgproces. Der er altså ikke så meget at gøre ved sin sorg, andet end at deal med det, face det, acceptere det, og give en selv lov til at være ked af det. Og ikke være i tvivl, jeg savner hende, og selvom der er gået 5 år, jeg savner hendes stemme. Jeg savner hendes duft, jeg savner hendes kærlighed, og det gør jeg hver dag. Altså, der er et eller andet, som... It's hard. Der er et eller andet hver dag, som minder mig om hende. Og det skal man... Og sådan er det. Altså, sådan, man skal deal med det. Jeg prøver at vende til noget positivt. Jeg prøver at blive glad, når jeg ser eller sanser eller whatever. Et eller andet, som minder om min mamma, i stedet for at blive ked af det. Men hvis det er, jeg ender ud med at blive ked af det, så er det også okay. Det er en del af sorgen, og det er en del af processen. Så det her med at acceptere og opnå forståelse igennem åbenhed, og igennem en følelse af, at man kan relatere til hinanden, det er virkelig 2 områder, som har hjulpet mig, og som stadig hjælper mig i min sorgproces. Det var alt, hvad jeg havde at preach om i dag. Det var et lidt sørgeligt emne, og det har faktisk været utrolig svært for mig at stå og preach. Det har været den sværeste preach, jeg nogensinde har afholdt. Men jeg håber, at den var relaterbar. Jeg håber, at den fik sat nogle tanker i gang. Og jeg håber, at min preach motiverede jer derude til ligesom at blive en bedre version af jer selv, men også kunne komme igennem jeres soveproces på en bedre måde. Skriv gerne i kommentarfeltet, om det var noget, I kunne relatere til derude. Så vil jeg opfordre jer til at dele jeres egen historie i kommentarfeltet lige så. Og ellers så smid en kommentar og fortæl mig, hvad I kunne tænke jer, at jeg preacher om næste gang. Husk at like og subscribe til min YouTube-channel, så I kan følge med i, hvad jeg ellers har af spændende ting at dele med jer. Vi ses! Det bliver en halv dab i dag. Hvor er stå fucking pille næse, altså. Virkelig meget makeup på i dag, hva? Hold op. Am I sweating? No sweating.